Inden vi går i gang med filmen, kommer her lige en lille reklame for bogen Berlok Bjørn og Julemandens Hemmelighed. Berlok Bjørn er detektiv og får endda et mysterium, han skal opklare. Han skal finde ud af, hvordan julemanden får plads til alle gaverne i sin sæk. Berlok tænker og tænker. Hvordan bærer julemanden sig mon ad med at få plads til alle gaverne i én sæk? Sammen med sin ven Dr. Vaskebjørn beslutter han sig for at flyve til Grønland. Han vil nemlig spørge julemanden, og han har hørt, at julemanden bor et sted inde på den grønlandske indlandsis. Midt inde på indlandsisen lander de, og mens Berlok han lige tisser, går Dr. Vaskebjørn straks i gang med at lede. Bag en stor snepukkel finder han en dør. De åbner forsigtigt døren. Bag døren er en trappe, som fører dybt ned under isen. Er det mon her julemanden bor? Det finder du kun ud af, hvis du læser julebogen Berlok Bjørn og Julemandens Hemmelighed. Bogen henvender sig til børn i alderen 4-9 år og har fået flotte anmeldelser, blandt andet 4 hjerter i Politikken. Ude på det store hav gør et fly klar til at lette fra et skib. I flyet sidder en mystisk pilot. En pilot, som bliver sendt ud på en helt særlig mission. Den mission kommer til at få stor betydning for Berlok Bjørn og Vaskebjørn. Og den historie skal vi høre nu. Berlok Bjørn, mission Red Julemanden. Berlok Bjørn og Vaskebjørn havde været i Grønland og var nu på vej hjem. Berlok han sov, for han var fuldstændig udmattet oven på det kæmpe mysterium med julemandens sæk, som han havde løst. Men nu var de snart hjemme, og de skulle hjem til Berloks mor og far, hvor det ventede dejlig julemad. Det havde de begge glædet sig til længe. Berlok, vågn op. Nu er vi snart hjemme. Vi kan faktisk se din mor og fars hus. Jeg glæder mig så bare til den julemad. Jeg håber, din mors julemad er lige så god, som den plejer at være. Nu skal vi bare lige lande flyet. Og så landede Vaskebjørn flyet lige så forsigtigt i den tykke sne. Og nu var Berlok stort set helt vågen. Nu skal vi ind og have dejlig julemad. Men hvad med nytårsraketterne? Dem får vi ikke brug for. Og så hoppede de ud af flyet. Nu skulle de bare gennem den tykke sne, og så ventede der snart lækker julemad. Berlok pløjede sig gennem den tykke sne og efterlod et fint spor, som Vaskebjørn han kunne gå i. Sporet førte direkte hen til Berloks far og mors fine hytte. Inde i hytten var Berloks far i gang med at løse en kryds og tværs. Personen starter med J, råbte Berloks far. Det gjorde han, når det var et ord, han ikke kunne løse i sin kryds og tværs og havde brug for lidt hjælp. Heldigvis kunne Berloks mor så tit hjælpe, og hun var i gang ude i køkkenet med at lave den lækre julemad. For Berlok og Vaskebjørn kom jo på besøg, så der var tændt op i pejsen, juletræet var pyntet og bordet var dækket. Nu skulle Berloks mor bare lige smage maden til, og ja, så skulle Berlok og Vaskebjørn jo komme. Og der gik det heller ikke lang tid før døren den gik op. Hej mor! Hej Berlok og Vaskebjørn. Sæt jer til bords, maden er lige straks klar. Og det gjorde de så, og hvor Berlok han glædede sig til den lækre julemad. Den havde han faktisk glædet sig til i et helt år. Mens de spiste den dejlige julemad, ville Berlok lige hurtigt tjekke sin telefon. Han kunne se, at nogen havde haft ringet til ham. Hvem kunne det mon være? Berlok havde fået rigtig mange opkald, så han besluttede sig for at gå et sted hen, hvor han kunne tjekke sin telefon i fred. Der var blevet indtalt en besked på telefonsvaren. Det var fra hans ven, kaptajn Hvalros. Kaptajn Hvalros var kaptajn på et stort hangarskib. Et hangarskib, det er et skib, hvor der kan lande og lette jagerfly fra. Grunden til, at Hvalros havde haft ringet, var, at han havde set et underligt fly på sin radar, og han kunne ikke regne ud, hvad det var. Han havde derfor forsøgt at ringe til piloten i det underlige fly. Hallo, det er kaptajn Hvalros. Venligst fortæl, hvem du er, og hvor du er på vej hen. Jeg har et stort skæg, en sjov hue og en sæk fuld af overraskelser til alle børn. Ho, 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 lød det fra den anden ende af røret. Nej, tænkte Hvalros. Han lyder ond.
Hvalros beordrede derfor straks sin bedste og eneste pilot, Lowpaw, til at flyve op og skyde det underlige fly ned, for det lød som en meget ond overraskelse, han havde til børnene. Hvem kunne piloten i det underlige fly mon være, tænkte Berlok. Men Berlok syntes, det var svært at tænke, for de andre snakkede om det ord fra kryds og tværsen, som Berloks far skulle gætte. Det var en person, der startede med J og sluttede på mand. Berlok tænkte på, hvem den mystiske pilot mon kunne være. Det var som et puslespil. Han havde en sæk fuld af overraskelser, et skæg og en sjov hue, og grinede ho ho ho. Pludselig gik det op for ham. Det var jo julemanden! Berlok og Vaskebjørn for ud af huset og hen til flyet, for de måtte stoppe Lowpaw, inden han fik skudt julemanden ned. De fik startet flyet og gav fuld gas, men flyet havde svært ved at lette, for sneen var tung. Det går galt, hulkede Berlok. Det var svært at få flyet til at lette, for det var nemlig ikke kun sneen, der var tung. Det var Berlok og Vaskebjørn også blevet af den gode julemad. Flyet lettede i sidste øjeblik, og de undgik at ramme nogle træer. Flyet steg højere og højere op. Nu skulle de bare finde Lowpaw og stoppe ham hurtigst muligt. Forresten, hvem er Lowpaw? Spurgte Vaskebjørn. Det er en meget lang historie, men nu skal du høre, sagde Berlok og gik så i gang med at fortælle. Berloks fætter elskede at gå i biografen, og en dag skulle han se filmen Top Paw. Berloks fætter gik egentlig ikke så meget op i, hvilken film det var. Faktisk så kom han da mest for popcorn. Han elskede nemlig popcorn. Men denne film var dog lidt mere interessant end de film, han plejede at se. Den handlede om piloten Top Paw, spillet af Tom Goose. Top Paw pjekkede fra flyskolen, for den syntes han var kedelig. Men alligevel, så var han verdens bedste pilot. Berloks fætter gad vildt godt være ligesom Top Paw. Top Paw, skal vi ikke lige tænke os om en ekstra gang, før vi skyder? Men det var ikke Top Paws stil. Nej, for mit motto er, don't think, just do. Det betyder, tænk ikke, bare gør det. Hvor er han sej, sådan vil jeg også være, tænkte Berloks fætter. Og så gik det pludselig op for ham. Jeg vil være pilot, ligesom Top Paw. Og en dag lykkedes det Berloks fætter at komme i erhvervspraktik som pilot. Hans pilotnavn blev Lowpaw. Og det gik ikke lang tid før han havde sit eget fly, som han fløj rundt i. Og det var han rigtig god til. Noget af det, der gjorde Lowpaw til en god pilot, var, at han ikke var bange for noget, og at han turde tage chancer. Og nogle gange, ja, så gik det godt, og andre gange, så gik det knap så godt. Generaladmiralen tænkte derfor, at det var på tide med en lille alvorlig snak med Lowpaw. Lowpaw, han var derimod overbevist om, at han skulle forfremmes, for han havde været praktikant i rigtig mange år. Men Lowpaw skulle snart blive klogere, for generaladmiralen havde helt andre planer med Lowpaw. Lowpaw, i mine papirer fremgår det, at du har skudt 3 fly ned, og at du aldrig nogensinde har lavet nogen fejl. Alligevel, så er du stadigvæk praktikant. Hvordan hænger det sammen? Det glæder mig, at det også undrer dem her, generaladmiral. Jeg tænker, at det må være et af livets små mysterier. Generaladmiralen kiggede i Lowpaws papirer og kiggede så op igen. Det undrer mig nu ikke, for i papirerne kan jeg se, at de 3 fly, du skød ned, var dine egne, og at grunden til, at du ikke har lavet fejl, er, at du aldrig laver noget. Det er ikke helt korrekt, herr generaladmiral. Faktisk bruger jeg en del af min arbejdstid på at tænke på, hvad jeg vil gøre, hvis jeg vandt i lotto. Sagen er den, at Søværnsluftvåbnet har fået et nyt fly. Jeg bryder mig ikke om flyet, og jeg bryder mig heller ikke om dig. Jeg vil have dig uddannet på flyet og sendt langt væk på et hangarskib. Det nye fly var et helt anderledes fly. Her var det ikke så vigtigt, om man kunne dreje flyet. Det var mere vigtigt, om man kunne dreje sit hoved og holde øje med alle skærme og knapper i cockpittet. Derfor var noget af det første, Lowpaw skulle lære yoga. Lowpaw havde aldrig dyrket yoga før, og han kunne ikke helt se, hvad han skulle bruge det til. Men Lowpaw havde heller ikke læst instruktionsbogen til flyet endnu. Hør, Jokerev, hvis jeg skal styre et fly, så har jeg brug for et gashåndtag, et joystick og en kanon, ikke yoga. Jo, du skal, for du skal dreje hovedet for at få øje på alle skærmene og bukke dig for at nå alle knapperne. Men du kan jo komme herop og vise, hvor god du er. Det ser ret let ud, så det gør jeg gerne. Men det var noget sværere, end Lowpaw lige havde forestillet sig. For Lowpaw, han var nemlig stiv som et bræt.
så han kunne slet ikke yoga. Det var en håbløs situation for Lowpaw, men heldigvis var Yogarev rigtig dygtig, og hun endte med at lære Lowpaw en masse yoga. Så en skønne dag blev Lowpaw klar til at flyve ud til hangarskibet. Berlok, har du forresten prøvet at ringe til Hvalros og få ham til at stoppe Lowpaw? Men det havde Berlok slet ikke tænkt på. Men han skyndte sig at tage sin telefon og ringe til Hvalros. Heldigvis tog Hvalros telefonen. Ja, hallo, det er Hvalros. Er det dig, Berlok? Hvad siger du? Er det julemanden? Nej, nu har jeg jo sendt Lowpaw afsted. Og Lowpaw, han var klar til at lette, og han havde også fået tegn til at lette. Men der skete ikke så meget. Det skyldes, at Lowpaw ikke havde læst instruktionsbogen, og derfor ikke anede, hvordan man fik flyet til at lette. Hej, har du brug for hjælp? Hvem er du? Jeg er din intelligente hjelm, som også kan hjælpe dig med at få dig på vingerne. 3, 2, 1, take off! Nu blev det svært for Hvalros at stoppe Lowpaw, for Lowpaw havde ikke tændt for sin radio, og sin mobiltelefon, den havde han glemt at få med. Ikke langt derfra var julemanden på vej ud med gaver. Lige nu var julemandens største bekymringer nogle parkeringsbøder, han havde fået, og en bussemand, han lige havde pillet ud af næsen, og som var lidt svær at slippe af med. For Hvalros havde jo beordret Lowpaw til at skyde julemanden ned, fordi han ikke ville fortælle, hvem han var. Og julemanden, han ville ikke fortælle, hvem han var, fordi hvis børnene fandt ud af, at han var på vej ud med gaver, ja, så ville han blive inviteret på risengrød i alle hjem, og han ville aldrig få afleveret alle sine pakker. Så nu var julemandens eneste håb, at Berlok og Vaskebjørn nåede at indhente Lowpaw og stoppe ham. Men Lowpaw var nu tæt nok på til at kunne affyre et missil. Skal jeg ikke lige kalde Hvalros, inden vi affyrer missilet? Nej, en ordre, og snart er jeg en helt. Som du vil, Lowpaw, men når først du affyrer missilet, kan du ikke fortryde. Og så affyrede Lowpaw et varmesøgende missil. Et varmesøgende missil er et missil, der følger efter den varme luft fra en flymotor. Nu havde julemandens kane ikke en flymotor. Men julemanden havde spist en del kål i julen, og når han pruttede, så slap der en del varm luft ud. Og missilet fulgte den varme luft fra prutterne. Havde missilet kunne lugte prutterne, var den nok fløjet en helt anden vej. Kaptajn Hvalros kunne på sin radar se missilet nærme sig julemanden, og han greb derfor sin telefon. Hallo, Berlok og Vaskebjørn. I bliver nødt til at gøre noget nu, for Lowpaw har lige affyret et missil. Okay, vi giver flyet fuld gas og forsøger at indhente missilet. Men det var lettere sagt end gjort, for et missil, det flyver meget hurtigt. Det flyver faktisk hurtigere end lyden. Og Berlok og Vaskebjørns fly, det var et gammelt propelfly. Og det var ikke just det hurtigste fly. Heller ikke, selvom de gav fuld gas. Men heldigvis så fik Berlok en idé. De havde jo nytårsraketter med, og han havde også et reb bag og sit surfbræt. Berlok satte ild til alle nytårsraketterne i posen, bandt rebet om posen, og så smed han posen ud af flyet, sammen med rebet, hoppede på sit surfbræt og tog så fat i rebet. Berlok, hvad er du gang i? Kom tilbage, det går galt det der. Du kan ikke surfe heroppe. Berlok! Men Berlok, han kunne godt surfe, for nytårsraketterne, de trak ham gennem luften for fulde fart. Faktisk så hurtigt, at han måske kunne indhente missilet. I hvert fald gik det ikke lang tid, før han overhalede Lowpaw. Og Lowpaw, han var nær ved at tabe kæben, for han vidste ikke, at sin egen fætter kunne surfe på skyerne. Og der gik der heller ikke lang tid, før Lowpaw han overhalede missilet. Men snart fik Berlok et problem. For nytårsraketterne satte ild til rebet, og så brændte rebet over. Og da rebet brændte over, ja, så havde Berlok ikke længere en motor. Og uden en motor kunne han ikke længere holde sig flyvende, og han begyndte derfor at falde. Men heldigvis nåede han lige at få fat i kagen og kunne kravle op ombord. Julemand, jeg er kommet for at redde dig. I samme sekund passerede det varmesøgende missil julemandens kane og ramte nytårsraketterne, og det resulterede i et kæmpe fyrværkeri. Og langt nede under skyerne i et lille hus sad en lille pige og kiggede efter julestjernen. Da hun så fyrværkeriet, var hun overbevist om, det var julestjernen. Se far, jeg har fået øje på julestjernen. Det er nok bare noget lyn og torden fra det uvejr, som er på vej ind over os. Berlok, hvad laver du her? Julemand, jeg er kommet for at redde dig, fordi kaptajn Hvalros tror, du er en ond person og vil skyde dig ned. Lowpaw vendte sit fly og satte kurs mod hangarskibet. På hjemturen fik han lyst til en kop varm kakao.
Skal jeg sørge for, at du får en kop varm kakao? Nej, ellers tak. Det tror jeg godt, jeg kan finde ud af selv. Som du vil, Lowpaw. Bare sørg for, at du rammer den rigtige knap. Lowpaw var ikke så god til computer, for han kunne ikke lide sin computer. Den tilbød ham altid en cookie, men han havde aldrig nogensinde fået en. Og Lowpaw havde problemer med at swipe med hans store bjørnelap. Dumme skærm, jeg vil have min varme kakao nu! Og pludselig kom Lowpaw til at affyre et radarguidet missil. Et radarguidet missil finder et mål på sin radar og følger efter det, og den fandt lynhurtigt julemandens kane. Dette kunne Hvalros se fra sin radar, men han kunne intet stille op, udover måske at prøve at ringe til Lowpaw en gang til, så det gjorde han. Lowpaw, der er nogen, der forsøger at ringe til dig. Måske du skulle tage den. Lowpaw, det er Hvalros. Det ukendte fly er julemandens kane, så affyr ikke flere missiler. Og så vendte Lowpaw om og forsøgte at indhente missilet, men missilet var selvfølgelig meget hurtigere end Lowpaw. Og Hvalros ringede også til Berlok og forklarede ham hele situationen, for Berlok var nok den eneste, der kunne redde dem nu. Berlok, hvad gør vi? Kan vi overhovedet gøre noget, og er det ude med os nu? Berlok tænkte, og så begyndte han ellers at pakke julegaver op. Men Berlok, hvorfor pakker du julegaver op? Berlok havde pakket alle de bløde pakker op og samlede dem i en stor bunke, som han nu skubbede ud af kanen. Hvorfor gjorde du det, Berlok? Berloks plan var at narre missilet til at tro, at alt tøjet var et stort fly, og den plan, den lykkedes. Og ingen børn kom til at savne gaverne, for der er jo ingen, der ønsker sig bløde pakker til jul. Nede i det lille hus havde den lille pige set det hele. Se far, nu er julestjernen der igen. For eksplosionen fra missilet og de brændende bløde pakker lignede en stor, klar, lysende stjerne, og faren turde næsten ikke tro sine egne øjne. Nu skulle man tro, at faren var drevet over for både Vaskebjørn, Lowpaw og Berlok og julemanden. Men hvad de ikke vidste var, at de var på vej til at flyve ind i et kæmpe uvejr med masser af lyn og torden. Men det vidste Berloks gode ven, det lille Eren, heldigvis. Hun boede ude i Spætmejseskoven og sad og læste en bog. Men hun kunne se, at det begyndte at blæse op. Jeg må nok hellere advare Berlok om det uvejr, der er på vej, tænkte hun. Og så tog hun sin telefon og ringede til Berlok. Hej Berlok, det er lille Eren. Jeg skulle bare lige høre, om du har noget vasketøj ud at hænge, for der er et stort uvejr på vej. Hvad siger du? Du er oppe at flyve sammen med julemanden. Jamen, så må I se at komme ned med det samme. Det tror jeg ikke, vi kan, for der er både skyer under os og foran os. Jamen, så flyver I da bare hen over skyerne og undgår uvejret på den måde, men det kræver selvfølgelig, at julemandens kane kan flyve så højt. Og det kunne måske godt være et problem, for den er sikkert læsset godt op med en hel masse julegaver. Og Berlok, dig og julemanden er jo heller ikke de mindste bamser i klassen. Berlok var ikke en bamse, han var en bjørn. Og han synes i hvert fald slet ikke, han var lige så stor som julemanden. Men det ændrede ikke på, at de havde et problem, og det skulle løses nu. I kan nok ikke nå at tabe jer så hurtigt, men hvis I smider nogle af julegaverne ud, så bliver julemandens kane måske let nok, og så kan I flyve over skyerne. Aldrig i livet, om jeg vil smide børns julegaver ud. Berlok ringede i stedet for til Vaskebjørn, for han havde nemlig fået en ny idé, men den kunne kun lykkes med lidt hjælp fra Vaskebjørn. Hallo, det er Vaskebjørn. Er det dig, Berlok? Hvad siger du? Du sidder på julemandens kane, og jeg skal flyve helt tæt på, så du kan op tilbage i vores fly, fordi ellers så er julemandens kane for tung til at flyve over skyerne på grund af et uvejr. Er du sikker på, at det er en god idé? Lowpaw, ja, han kedede sig, så han var gået i gang med at spille computerspil. Heldigvis kunne hans intelligente hjelm styre flyet, så den sørgede for, at han gav fuld gas, så han også kunne komme sine venner til undsætning. Vaskebjørn skulle nu koncentrere sig, for han skulle flyve så tæt på julemandens kane, at Berlok kunne hoppe over i deres fly. Men det var farligt. Kom han ikke tæt nok på, ja, så risikerede Berlok at falde ned. Kom han for tæt på, så ramte han måske julemandens kane, og så styrtede de alle sammen ned. Så han blev nødt til at nærme sig lige så forsigtigt. Og Lowpaw, han blev nødt til at flyve over skyerne med det samme, for hans fly kunne ikke klare at blive ramt af et lyn. Og så pludselig sprang Berlok. Han fløj gennem luften. Vaskebjørn koncentrerede sig om at flyve flyet så lige som han overhovedet kunne, så han kunne ikke se, om Berlok Bjørn havde fået fat i flyet. Men det kunne han mærke, for flyet begyndte pludselig at svinge frem og tilbage. Vaskebjørn, er du ude på at give mig mit livs værste gyngetur? Du slår mig jo ihjel, så flyv dog lige, Vaskebjørn! Men Berlok, du bliver nødt til at holde op med at bruge den som en gynge. Jeg kan ikke styre flyet, men det er jo fuldstændig umuligt ikke at gynge, når du slænger sådan, Vaskebjørn. Du bliver nødt til at få styr på det fly nu! Jamrede Berlok, men efter kort tid fik Vaskebjørn styr på flyet, og Berlok han kunne kravle op.
Jeg tror, jeg giver op. Jeg har simpelthen ikke flere kræfter. Det er meget muligt, Berlok, men vi giver ikke op. Her, tag min hånd, så klarer vi den sammen. Og da Berlok var kommet over i flyet, fløj også julemanden op over skyerne. Men hvis de skulle undgå at flyve ind i tordenskyen, var det ved at være aller sidste chance. Berlok, jeg har givet fuld gas, men jeg kan simpelthen ikke få flyet til at flyve højere. Tror du, vi har et eller andet, vi kan smide ud, så flyet bliver lettere? Du bliver nødt til at komme op med en god idé, ellers så er det simpelthen ude med os. Og det haster meget. Og så måtte Berlok igen komme på en god idé. Havde han dog bare noget i sin hånd, han kunne smide ud. Men det havde han faktisk. Han havde en slimet grøn bussemand. Det var julemandens. Den havde han fået på sin hånd, da han kravlede op i kanen. Hvis vi kan slippe af med den her bussemand, så bliver vi måske så let, at vi kan flyve over skyerne. Vi må gøre et forsøg. Det er vores eneste chance. Berlok, skynd dig, det haster. Vi flyver ind i tordenskyen om lidt. Det er nu eller aldrig, hvis vi skal klare det. Berlok! Det var da utroligt så godt en bussemand kunne klistre, tænkte Berlok. Til sidst lykkedes det dog Berlok at slippe af med bussemanden. Men der var det måske for sent, for nu fløj de direkte ind i tordenskyen. Højt over tordenskyen fløj julemanden og Lopor, og de ventede på Vaskebjørn og Berlok. Men de kunne ikke få øje på dem, så de frygtede det værste. Men så, lige pludselig dukkede de frem af skyen. De havde klaret den. Julen var reddet, for nu kunne julemanden komme ud til alle børnene med gaver. Altså, bortset lige fra de bløde pakker. Men dem er det jo alligevel ikke nogen børn, der ønsker sig. Og Berlok og Vaskebjørn, ja, de kunne komme hjem og fejre jul ved Berloks mor og far. Og Lopor, han glædede sig til at komme hjem og fejre jul sammen med Jokerev. Og mens Berlok sad i flyet og nød solnedgangen, så fik han dagens aller sidste gode idé. Det var tid til en julesang. Har du set noget her? På din vej i stormvejr. Lyden er så nær, er lige der. Så Berlebjørn hister her. Berlebjørn hister her. Har han set noget mere? Julemanden i kagen, han ser sneflug, et og et, 2, 3, falder så let. Sneflug, et og et, 2, 3, lyt nu lidt. Hører ho ho ho, der og ruller med den røde tud. Hører ho ho ho, der og sneen daler ned på skud. Hører ho ho ho, der nu er jeg sikker på, det bliver jul, jul, jul. Hører ho ho ho, der og ruller med den røde tud. Hører ho ho ho, der nu er jeg sikker på, det bliver jul, jul, jul. Nu er jeg sikker på, det bliver jul, jul, jul. Nu er jeg sikker på, det bliver. Flyver over sky lige her. Ja, det var det hele værd. Hele hver by lige der. Nu kom alt det kolde vejr. Kom alt det kolde vejr. Og vi fløj over sky, over flere og flere. Nåede op til bedre vejr. Sneflug, et og et, 2, 3, de falder så let. Sneflug, et og et, 2, 3, lyt nu lidt. Nu er historien til ende. Stort skæg, sjov hue, den stemme. En tur som